Femmervejen News. I dag skal vi se nærmere på Femmervejens forskellige aktiviteter. Vi har blandt andet kigget på skøjtehalstur, multirummer og masterchef. Nu stiller vi om til vores reporter, Markus og Rasmus og Oscar. De sidder i multirummet og er i gang med at interviewe nogle piger. Multirummet er et sted, hvor drenge og piger kan få lov til at udfolde deres kreativitet for ganske små penge. Og så til nogle interviews. Hvad kan man lave i multirummet? Mange ting. Ligesom hvad? Man kan tegne, og man kan lave perleplader, og man kan lave sådan noget formklæde og sæbe. Og Betaler I for det? ja. Er det altid sjovt at være her i multirummet? Ja. Skal der ske noget nyt? Nej. Okay. Hvad kan man lave i multirummet? Mange ting, som glasmaling og perleplader og pasta. Betaler I for det? Ja. Nogle ting. Man kan tegne gratis. Er det altid sjovt at være her i multirummet? Ja. Skal der ske noget nyt? Det ved jeg ikke. Okay. Hvad kan man lave i multirummet? Askæder, og man kan tegne og lave perler. Og Betaler I for det her? ja, nogle ting, men tegne og perler er gratis. Skal der ske noget nyt? Tror jeg ikke. Okay. Nu stiller vi om til skøjtehal, hvor vi har nogen ude og spørger nogle folk fra Femmervejen, der er ude at skøjte. Mærkelige spørgsmål. Klubben skal i skøjtehallen hver anden mandag i vinterperioden, og alle kan få lov til at komme med og få en sjov dag. Første gang du er skøjte? Nej. Er du god til det? Ja, det synes jeg selv. Hvad er det sjove ved at skøjte? At man nogle gange falder og bliver sur på sig selv, og i det hele taget bare skøjte. Hvor tit er du i skøjtehallen? Ikke så ufærdigt tit, men en sjældent gang imellem. Ved du, hvor tit klubben tager i skøjtehallen? I vinterperioden næsten hver mandag. Skal du med næste gang? Det tror jeg. Nej. Er du god til at skøjte? Ja, jeg har lige lært det. Det er meget sjovt. Hvor tit er du i skøjtehallen? Når klubben kommer, eller på søndag. Hvad er det sjove ved at skøjte? At skøjte, det er sjovt, når man lærer det, man kan falde, og det er sjovt for mig. Og det er dejligt at komme med mine venner og min klubben. Ved du, hvor tit klubben tager i skøjtehallen? Næsten altid i ugen. Den uge og den anden uge før uge. Skal du med næste gang? Ja. Er det første gang, du er ude at skøjte? Nej. Er du god til at skøjte? Ja. Hvad er det sjove ved at skøjte? Den kan løbe hurtigt. Hvor tit er du i skøjtehallen? Så når skøjtehallen er åben, så tager jeg der i gerne 5 gange. Ved du, hvor tit klubben tager i skøjtehallen? Hvad? Ved du, hvor tit klubben tager i skøjtehallen? Hvad skal du med næste gang? Ja. I på. Ja. Nu stiller vi om til sporten med Sebastian og Jake. Velkommen til sporten. I dag skal vi se nærmere på en fodboldkamp i går, hvor du, Jake, har lavet et interview. Ja, jeg har talt med en af vinderne af kampen, som hedder Rasmus. FC Knuthenborg var foran 2-0 i lang tid. Men FC Femmervejen tog sig sammen og vandt
Heldigvis 3-2 til sidst. Hvem vandt? Det gjorde vi. Hvem er vi? Det er mig og Sebastian. Og hvad blev den? Det blev 3-2 til os. Hvor mange mål scorede du? 3 mål. I sportsnyheder. Oscar vandt over Markus i en bordtenniskamp. Jonas tabte til mig på hjemmebane i bordfodbold. Så nu kan Mike kalde sig klubmester 2013. Ja, og Marianne tabte til Maria i et spil A til O. Og er klar til at møde Tenna i finalen. Tenna er ubesejret i år. Og nu stiller vi op til PlayStation-rummet, hvor du må også stille spørgsmål. I PlayStation-rummet er der også en by på storskærm, hvis man ikke kan finde et spil efter sin smag til PlayStation. Man kan spille Black Ops, MX, FIFA, som der er mange, der spiller. Worms. Okay. Hvor mange kan man være med? Det her spil kan man være 4. Det er Black Ops. Og for eksempel MX kan man kun være 2. Okay. Hvor tit spiller du? Når jeg nogle gange er på klub. Hver gang du er på klub? Ja. Hvor lang tid må du spille? 1 time. Okay. Nu stiller vi om til Masterchef, hvor vi først har lavet nogle interviews omkring indkøb. I Masterchef gælder det om at lave den bedste ret. I denne omgang var det den bedste kage, og det var mod byggeren. Holdene skulle selv finde på, hvad der skulle være i kagen, handle ind og helt selv lave det. Og så var der dommere til at bestemme vinderen. Ja, det er en selv opfundet. Den hedder Cutie Pie Stick. Ja, det er Rebecca lige sagde. Hej, Det ved jeg ikke. ja, Ej, du skal spille. nej. Har jeg overvejet en butik? Ja, vi foretrækker det rigtig mange. Så har jeg valgt. Og der er mange ting. Vi skal have chokolade og fløde og jordbær, skal vi også have. Der er været til Masterchef før. Ja, vi er hvert fald derfor, vi er så gode. Vi er rigtig gode. Hvem var en nyhedsfag i dag? Mit navn er Rasmus. Mit navn er Oscar. Mit navn er Markus. Og vi siger tak for denne gang.